Nej, det er sådan her, det er sådan her. Nej. Må jeg kigge op og så gå? Hvad er det? Jamen, det er spændende. Her var. Hvad lå du? Og du kan komme her. Her, kom udenfor. Den er død. Her var. Her. Ja, kom om i her. Min øre. Hallo? See you later, alligator. I'm in the closet. I'm springing out. I am too many. Hallo? Ja, hvad så? Jeg er tilbage. Hvorfor var du så højt op? Hallo, hvor er den der power? Det er nok nede i kælderen, hvis der er en. Jamen, jeg har fundet sådan en storage. Men jeg kan ikke finde ud af, om der er en kælder. Op på loftet. Jamen, hvor var trappen han? Tag et godt gæt og prøv at lede. Der var den. Det er oppe på loftet, der er ghost room, så... Ja, nej, det kommer af. Hvad er det her for noget? Er det den der powerbox? Hvorfor knirker gulvet så hårdt? Jamen... Wow, hvor kunne jeg gå igennem det der? Nej, hvorfor siger det sådan en lyd? Tobias! Ja, der er hånd. Gå væk, mor. Du skal dø først. Døde du? Wow. Are you ready for this afternoon? Nej, hvorfor er der en kælder? Okay, power supply boxen er i kælderen. Eller kan det ikke sådan? Shut up! Tobias, prøv at vente om. Tobias. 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 Nej. Hallo, kom tilbage igen. Vent om. Hvad? Okay. Det kan være sådan, du kan spørge. Okay, jeg skal have en lommelygte. Fordi jeg er mørkret. Jeg skal spørge om, are you here? Are you here? Are you here? Luk dig. Hallo, virker lyset? Okay. Hallo, er du på vej ned i kælderen? Nej, okay. Nå! Ja, bil. Hallo, Tobias, lyset virker nu. Altså, Kom, Nora. Hvad? Hallo, vi skal have noget hyggemusik. Ja, okay. Copyright. Klingelingeling. Hvor er jeg? Hallo? Ja, der er en lampe herude, men hvordan tænder jeg lampen? Ja. Og der er også meeting temperatures. Hallo nu, Jeg er lige gammel at spille klaver. Jamen, jeg har fundet knogle. Og meeting temperatures. Og det var smukt. Eller var det der laver en mulig sjov lyd? En lille smule. Hvorfor? Hvorfor er det bare flyver i luften? Sit on the toilet. Skip it toilet. Yes.
Hvor er du henne? Jeg er ovenpå. En trap. Why no lys heroppe? Nej, I ikke, don't feel like tænding it. nej, ikke det der rum, hvor det er, der er den der nøjeren børnelyd. Er du det herinde, det Magic sker? Ej, det er sådan lidt en blanding. Har du et kamera på dig? Nå, men jeg kan hente det. Du skal også have den der lille lommelygte med, som Lille UV, omlygte og... Altså, en der ultraviolet lys. der ligger på gulvet. Og så giver du mig lige den der ultraviolet ting. Du ved den der. Jeg har sigget den. Vi skal ikke sætte kameraet op, men det bliver værelse, eller hvad? Hallo, kan man ikke sætte det ordentligt? Hallo, hvad? Jeg går lige ned og henter nogle Hallo, tørre hvordan ting. er det, man lægger sådan ting og sådan noget? Den har slukket for den der dims. Ja. Eller, hvor er du her? Hallo, hvordan bestiller jeg den? Hallo, hvordan gør jeg det der, hvor det er, jeg sætter den ned? Du trykker bare på F. Kig ned og så tryk på F. Men jeg tror det der det er en motion sensor, så der, den skal vi... Lad mig, jeg har... Så den sætter vi her. Kommer den med... Jeg ved det ikke, jeg kan ikke huske det. Åh nej, den lyser bare. Hallo? Vent. Sådan der. Nå. Fuck, jeg er død på det, mand. Jeg tror vi begge to prøvede at åbne skabet, og så gik det, og så, eller lukke skabet, og så endte det med, at vi begge to åbnede skabet. Hallo? Jamen, jeg har smuttet. Vi ses, du. Vi ses, tyr. Ikke bare. Nej, det Vi er siger, det er en Revenant. Revenant. Vent lige med at gå tilbage. Jeg går ikke tilbage. Jeg er gået tilbage. Jeg skal ikke derind igen. Jamen, vent lige med at klikke hjem-agtigt. Ja. Prøv at kigge det på gulvet. Bare blive stående med at kigge et sted på gulvet. Ja, nu laver mig kaste kopper på mig. Sagde vi Revenant? Ja. Farvel, tyr. Jeg står lige foran dig. Jeg kan bare ikke smutte koppen. Hallo, hvordan tager de der briller på? Kom nu. Welcome back. I've prepared some jobs for you. Please. Unrio. Please. Det var en Unrio. Okay, det var enten den vi gættede på, eller så var det en anden. Eller den